På Smukfest er vi kæmpe fans af legender, og en af verdens største af slagsen har valgt at lægge sin vej forbi Bøgeskoven i år. Han er en formidabel sanger, men han kan også skrive filantrop, multiinstrumentalist og skuespiller på sit tv. Jeg taler selvfølgelig om Sting. Sting besøger Smukfest med sit faste band, og han vil helt sikkert tage os på en musikalsk rejse igennem de sidste 40 år, hvor Sting har eksperimenteret og imponeret inden for rigtig mange genrer. Som solist og som en del af The Police har Sting gennem tiden solgt over 100 millioner albums, og det er enormt svært at begrænse sig, når man skal opremse alle hans hits. Han er blevet hædret igennem tiden med et utal af priser, og selvom han er passeret de 60, så er han stadig en energisk og dybfølt performer. Så kom med til en koncert af dimensioner i Bøgeskoven til sommer.